Nu skal vi synge en sang om Svup Karoline. Ja. Og når vi så har sunget sangen, så er det noget med, at lopperne de hopper. Og lopperne de hopper ud i hele rummet. Og så skal vi have dem tilbage i sengen. Vil I hjælpe mig med det? Ja, så skal vi op og stå. Svup Karoline, mavepine, sengen fuld af lopper. Mor kan ikke fange dem, for alle sammen hopper. Oi! Alle sammen. Så fanger vi alle lopperne. Og putter lopperne tilbage. Så vi putter dem op i spanden.